Hej. Nu er det blevet tid til, at vi skal finde vinderen af vores lille konkurrence. Men inden jeg afslører vinderen, så skal vi lige se et lille sammendrag af alle de gode klip og billeder, der er kommet ind. Klubrum. God restaurant. Nyklippede plader. Nej. Så er der ikke samlet bold på rangen, altså. Vi bliver nødt til at pottræne. Det skal nok blive en god sæson lige meget. Hvis vi kan ramme. Tusind tak for alle de gode klip og billeder. Det er virkelig fedt at se, at I får træning hjemmefra. Vinderen af konkurrencen, det blev Henrik Lerberg, som var så kreativ, at han hængte paraplyen op i sin flagstang, og så tippede op i, og så fik han i øvrigt også lige trænet sin bunkerslag fra sandkassen. Men vi har en lille præmie mere, og den går til Henning Breum, fordi han simpelthen fik trænet så meget, at han fik ødelagt en rode derhjemme. Og fordi han fik ødelagt en rode, så har Ole og jeg besluttet, at han skal have en polotrøje. Tillykke til både Henrik og Henning. Her til sidst, så vil jeg også gerne lige vise Renés påsketapasmenu, og jeg skulle hilse fra René og sige, at sørg for, at I er ude i god tid med at bestille den her påsketapas. Ellers så vil jeg ønske jer rigtig god påske, og pas på hinanden. Hit one softly, just in case.